H.C. Andersens eventyr, den grimme ælling, der bliver til den hvide svane. Oh my god. I love it. I love it! Der er en grund til, at han er blevet så glad. Det er jo faktisk baseret og funderet i, at han har oplevet nogle for ham ret dramatiske ting, som er det, vi synes, der er relevant for andre mennesker. Som ung fyrer jeg op til bal i Skalpavillonen, hvor jeg blev angrebet af to drenge ind på toilettet, som bare havde besluttet til, at der var et eller andet i vejen med mig. Og jeg vidste næsten ikke, hvad det betød at være homoseksuel, men de ville bare slå mig. Han ender faktisk med at tæt på at slå Ole ihjel, altså rent fysisk, tror han, med en pistol. Når man har nedtur, så lærer man noget af det. Man bliver et bedre og et stærkere menneske.